Fra producenten af Far til Fire, Asa Film, kommer nu en ny familiefilm. Storm. Er det godt i skolen i dag? Ja, det går fint. Hvad er det for noget, det her? Har du fået hund? Hvad laver du? En film om venskab og modgang. Slip mig så! Og et kapløb mod tiden. Nej, stop! Hvad sker der? Han laver den fra starten på banen. Er du fuldstændig skinger og sindssyg? Storm og halv drikker. Ja, og halv gravhund. Glæd dig til efterårets store familiefilm, Storm. Den løber hurtigt, min hund, mor. Så, stop! Hurtigere! Mille Dinesen. Jeg hører, de har nogle ret hurtige pekingeser i Østrig. Det kan være, du også skal træne dem. Gordon Kennedy. Søren Malling. Forhold! Det er lige skide havet. Kirsten Lehfeldt. Møj, unge. Stille og roligt. Jan Gilbert. Ja, kom nu! Jeg må det godt! Troels Lyby. Hvad laver den hund her? Og Markus Rønnow. Far! Prøv, det er ikke til diskussion, Freddy. Man kan ikke bare gå rundt til andre folks hunde. Far! Hvor skal du hen? Er du klar? Hvad er du på? Stop! Styrken, den er enorm, fordi du tog mig. Stop! Vi skal ikke have hund. Vi kan ikke have hund. Er du med? Glæd dig til efterårets store danske familiefilm, Storm. Hvad er det, tatovering? Ja, hvad tror du selv, fætter Øjvind? Tror du, det er en, jeg har fået lavet med en tus?